Lindenborg Å starter som en lille bæk syd for Rold Skov. Her er vi helt tæt på udspringet mellem Nysum og Ravnkilde, hvor et tilløb er blevet kunstigt genslynget i 2021. Lille Ravnkilde, en lille søster til Ravnkilde i Rebild Bakker, løber ud i bækken neden for byen Ravnkilde. Og her er vi lidt længere nedstrøms på bækken ved Nørved. På engen syd for skoven løber Lunddal Bæk ned på Lindenborg Å. Lunddal Bæk er også genslynget i et projekt gennemført af Mariagerfjord og Rebild Kommuner. På billederne kan man netop ane den snoede kildebæk i den grønne eng. På vej mod skoven er åen stadig en forholdsvis lige og reguleret grøft. På den anden side af Rold Vesterskov ved Røde Mølle kommer vandløbet igen til syne. Nu som en rigtig å. Bred nok til, at man kunne sejle på den, hvis det var tilladt. Ved Røde Mølle blev åen genetableret så sent som i 2014. Indtil da var åen spærret i gårdens mølledam. Men hvordan løber åen inde i Rold Vesterskov? Det ser vi på i denne film. Inden vi bevæger os ud i skoven, vil vi undersøge forholdene i den virtuelle verden. Google Earth viser, at Lindenborg Å er synlig for udspringet omkring Nysum og Ravnkilde, selvom det er en ganske lille bæk på dette sted. Vi kan se og genkende forløbet hen over Nørvad. Lunddal Bæk, Rold Havreslevvejen, og Damborg, indtil åen forsvinder i skoven. Vi er 5 kilometer længere mod nord følger vi ådalen, og vi ser den skjulte å i Vesterskoven dukker op efter Røde Mølle. Den passerer Regan Vest, Rebildcentret, Skillingbro, Nybro, Rebild Bakker, Gravløv Sø, Bundgården, Nørreskoven, Ålykkeenggen, Skadsholm og Buderpolm Hovedgård. Og vi kan se åen så langt øjet rækker mod Nordøsthimmerland. Strækningen fra det sydlige skovbryn i Rold Skov til Røde Mølle er ca. 5 km lang. En moderne å ville løbe i rette linjer, nærmest efter en lineal. Men Lindenborg Å i Rold Vesterskov er en naturlig og uberørt å, som snor sig rundt i landskabet. Derfor er den meget længere. Ingen ved præcist, hvor lang den er. Alle snoninger er naturlige og uberørte. Åen kan nærmest sammenlignes med en slange, der langsomt bevæger sig som et resultat af de naturlige kræfter i åens strømninger. I et forsøg på at udforske åen i Rold Vesterskov og aftvinge den nogle af hemmelighederne, tager vi nu hele turen langs med åen på de nederste skovveje. Først mod syd langs Engvejen i Rold Vesterskov, og dernæst mod nord mod Ersted Skov. Vi er her i den nordligste del af Rold Vesterskov på den sydlige bred, modsat Røde Mølle. Vi er i nærheden af det sted, hvor åen blev omlagt i 2014. Her er vi lidt nord for springkilden, hvor vi møder et lille kildevæld, som ikke er navngivet. Der dannes en lille bæk,
som løber ned mod åen, uden vi dog kan se, hvordan den ender. Springkilden giver let adgang til åen. Her er vi ved åen om vinteren, tæt på springkilden, ved nogenlunde normal vandstand. Og her, samme sted, i starten af februar, hvor åen er fyldt op til randen efter flere dage med regnvejr. Her ser vi ikke det lille vandløb, men snarere en mindre flod med stærk strøm. På skrænten langs vejen gennemskæres Rold Vesterskov af mange hulveje, som har lidt datidens trafik fra åens vadesteder i østlig retning. Fra skrevne kilder og GPS-optegnelser vides, at der findes et gammelt voldsted netop her, ganske tæt på åen. Det er Stubborghus voldsted. Men på grund af den tætte skov er det umuligt at få øje på det fra vejene i Rold Vesterskov. Vi vender tilbage til Stubborghus voldsted, når vi kommer over på den anden side af åen. Det er fascinerende at vide, at der et eller andet sted i dalen løber en næsten usynlig å. Skjult i bevoksningen og vanskeligt tilgængelig i sumpet terræn. På privat område, hvor mulighederne for færdsel er begrænset. Men dog muligt nogle steder i henhold til dansk lov om offentlighedens adgang til naturen. Vi er nu tilbage på skovvejene, nærmere betegnet på Tornbjergvejen i forlængelse af Engvejen. Et par kilometer længere mod syd møder vi Grødebæk. Bækken starter ved Tejlsø, som er den største sø i Rold Vesterskov. Søen er kunstigt opstemmet, og overløbet strømmer ned i Lindenborg Å gennem Grødebæk. I nærheden af Grødebæk får man dette fine glimt af åen fra skovvejen. Det næste punkt, vi møder, er et lille kildevæld nord for Rold Kilde. Kildebækken er omkranset af flotte høje græsture. Ad Kildebækvejen når vi frem til Rold Kilde i en dyb slugt. Vi springer også i årstiderne til løvspringet i maj. Kildebækken falder ca. 17 meter fra Kildevæld til udløbet i Lindenborg Å neden for Damborg på modsatte bred.
Her forsvinder Killebæk ned på engen på vej mod den skjulte å. Når vi svinger rundt om Rold Kilde, møder vi dernæst, hvad jeg kalder Lille Rold Kilde. En sumpkilde på en bakketop, hvor vandet får frit løb ned ad bakken og ned mod åen, ligesom den store Rold Kilde. Lindenborg Å er tilgængelig et par 100 meter nord for Roldvej. Her er billeder fra den sidste halvdel af april med anemoner i skovbunden. Vi er nu ved underføringen af Lindenborg Å ved Roldvej, midt mellem Rold og Haverslev. Her er åen kun en lille bæk. På vestsiden af Lindenborg Å sætter vi nu kursen mod nord i Nørlunds del af Rold Skov. Vi er på vej mod Damborg, som er en gammel forladt gård med sammenbygget udhus og stuehus. Og et besøg ved åen i sommertiden, hvor det lange græs breder sig ind over den smalle å. Vi skifter nu til vinteroptagelser fra december. Når der er sne, bliver åen synlig, når man flyver hen over landskabet. Vi er syd for det såkaldte kalkværk i Nørlunds skovdel. Tæt på dette sted er der en vejbue, som giver adgang til åen. Vi er stadig i december. Men vi skifter til optagelser fra maj i den nysprungne skov. Vi tager en lille afstikker til skovvejens vestside i forhold til åen. Her er skoven vild i et meget bakket område. I en åbning finder vi kalkværket. Et besynderligt navn til et fredfyldt sted, som gennemskæres af et lille vandløb. Der er kildevæld mange steder. Og en gammel anordning. En stødhævert, som i sin tid har leveret kildevand til godset 35 meter længere oppe i terrænet. På vores vej mod nord i Nørlunds skove passerer vi ganske mange små bække fra kildevæld på de stejle skrænter. Ersted Vælter er et blødt område, hvor den ene kilde afløser den anden. I foråret vokser der mange ramsløg i dette fugtige område.
På ældre geodætiske kort over skoven kan man se, at der fandtes en mulighed for at krydse åen ved Nordrebro af Nordrebrovej. Men Nordrebro er desværre fjernet for en del år siden. Det ville være fantastisk at kunne krydse åen over en bro i denne del af skoven. Men adgangen til resterne af Nordrebro består, og hvis man udforsker gamle og nyere kort, kan man finde stedet. Disse billeder viser, hvordan der ser ud om sommeren. I selve åen er der sandbund, uden ret meget grødevækst. Og her ser vi et skift til vinterbilleder fra marts måned. Og tilbage igen til sommerbilleder med nærmest overvældende grøn vækst langs åen. Lidt nord for dette område er åen synlig fra vejen. Her er vi midt i marts. Området er meget fugtigt. Og et skift til vinterbilleder fra luften, som giver os en meget bedre forståelse af landskabet. På disse billeder er forløbet af åen meget synlig. Slangen i landskabet. Helt mod nord i Ersted Skov kommer vi til Sortebækskær. En slugt med en lille bæk, der løber ud i Lindenborg Å. Ved Stubberup Vad, som er opkøbt af staten, er der adgang til åen. Stubberup Vad er nu hegnet. Græssende køer holder vegetationen i ave med henblik på naturgenopretning i de kommende år. Skovens mange kronhjorte søger fra tid til anden ud på Stubberup Vad. Køer og hjorte generer ikke hinanden. Hjortene bevæger sig uden problemer i det sumpede bælte omkring åen. I sommertiden kan man finde flotte blomster på Stubberup Vad. Stedet rummer også flere biologiske sjældenheder, som trives i det kildevæld, som udspringer af skrænten. Græs og siv vokser i mandshøjde, når man nærmer sig åen. Her ser vi sammenlignelige billeder. Først sommer med en indtegning af åens løb. Og så et skift til næsten tilsvarende vinterbilleder.
Ligesom vi så det i Nørlund er åen meget tydelig på vinterbillederne. Særligt når der er faldet lidt sne. Vi kom forbi Stubrophus voldsted på åens østside i starten af filmen, uden dog at kunne se noget. Ifølge gamle optegnelser ligger voldstedet helt tæt på åen, på den østlige bred. Her er et gammelt foto af voldstedet fra Nationalmuseets undersøgelser i 1901. Der blev også lavet opmålinger, som er dokumenteret på denne skitse. Luftfotos med præcise højdemålinger afslører, at voldstedet findes den dag i dag. Når man sammenligner åens slyngninger på de forskellige billeder, kan man med ganske stor sikkerhed stedfæste Stubrophus voldsted. I mine flyvninger hen over terrænet skal voldstedet altså befinde sig netop på dette sted. Jeg bestemmer mig for at nærme mig voldstedet fra Lindenborg Å. Jeg har et lille kamera monteret på brystet. Når man nærmer sig åen, er bunden meget blød, og det er svært at orientere sig. Åen har derimod fast bund. Og her har vi så Stubrophus voldsted, filmet fra åbrinken. Højt og tørt i forhold til omgivelserne. Og nu er jeg vel tilbage, hvor jeg startede min udflugt. Vi forlader Rold Vesterskov med optagelser fra den nordligste del af Stubrup Vad i retning mod Røde Mølle. På dette sted bevæger krondyrene sig frit på tværs af ådalen. Åen løber ud af skoven i en dyb kløft. Fra luften kan vi tydeligt se de markante spor af hjortenes færden. Når Lindenborg Å har passeret Rold Vesterskov, Røde Mølle og Hovedvej 180, flyder åen i et åbent terræn. Allerede fra Nybro kan man sejle i kano på åen. Neden for Rebel Bakker er åen genslynget og omlagt så sent som i 2008 og 2009. Åen løber netop udenom Gravløv Sø. Flot ser det ud, men det er designet af mennesker. Det er stort set kun i Rold Vesterskov, at Lindenborg Å har et naturligt og urørt forløb.